Hvad er det, han gør? Er det en person? Han spiller godt, han Giv ham noget klorin. Giv ham noget hospital. Han vil fandme sparke ind i næste. Så kom så, venner. Sådan, det var sødt, venner. Det dog. Endelig tung i røven. Lars han løber helt for sig selv. Er man fuldstændig, eller? Nej! Så viser de kraft gejst, mand. Hvor er det irriterende nu. Tilbage, mand. Der må ikke gå noget mål ind. Kom her! Nej, jeg har stadig bolden. De har stadig. Nej. Nej. Milberg, du har. Han bliver fandme udvist, der. Nej, han gør han. Meget over kø. Hvordan hjælpesværelse er til Milberg og beder ham at sætte sig ned? Men han er lige så aggressiv. Altså, man skal ikke ødelægge for vores nogle af Ulrik. Det er jo det, for det går ud af bilen. Slap af. Ja, det gør. Og det skal vi ikke have nu. Nej, fandme nej. Nu er vi altså op, og vi er over ham. Hvad sker der, hvis der er en for? Så får jeg holde det 2 minutter. Så skal I så er I forhold til, at du har 2 minutter. På grund af Ulrik, han skaffer sig. Det er ikke sådan, man kan gå ud over, men... Ej, det er vel sådan, det er selv, tror jeg. Ja, det tror jeg. Man skal bare ikke have ud. Ja. Ej, søn. Kom igen. Ja, men det er langt over. Ja, kæmper jeg. Så lad os da se, at kampen skal fungere meget roligt. Endelig dårligt optaget. Nej, vi kan blive det derude bare. 2 mål igen. Han er altså for skrabt derude. Nej. Har man ikke det? Ja. Han laver mange af de der skueskud. Se nu fløjen derude, altså nu tager du din fløj lidt med. Send ham derude, mand. Ude med ham, så er det ikke der, mand. Jeg tror, Danmark taber. Nu er kæft. Ja. Han var så tændt.